Jamen, velkommen til Magistics Tutorial. Så er vi sgu tilbage igen, drenge, piger. Skal vi lige have nogle nye tutorials, noget nyt, for at lære jer alle sammen. Jeg har fået rigtig mange spørgsmål omkring forskellige ting, som folk gerne vil have lavet. Så noget af det får vi lavet i dag, og noget af det tager vi så en anden gang. Jeg har noget nyt, som ingen har spurgt om, men som jeg tror vil være rimelig fedt for jeres CS-movie. Så vi åbner vores Sony Vegas, og vi tager vores to videoer ned. Vi tager bare to videoer, jeg viser lige her. Skal lige have en, der er lidt større. Den der ser bedre ud. Så vil jeg lige fjerne det her stykke. Så har vi to videoer lige oven på hinanden. Skal jeg lige vise jer et lille trick. Der er noget, der hedder Track Motion. Den der. Hvis I klikker på den, så dukker den her skærm op. Så herovre i den her, det er der du skal lege med. Så det vi gør, det er at vi tager den der op, så kan du se min skærm lige pludselig. Så er der to billeder, det er for de to klip. Så lad os sige, vi vil skal lige se her. Jeg vil lige have lidt mindre. Og jeg lige skulle dreje den på plads igen. Ja. Og nu lidt i gang, mand. Nå, skid om det. Vi går lige sådan her. Lige på den hele ude i siden. Og lige gør den lidt mindre. Sådan der. Så går vi ned på den nedenunder video, trykker Track Motion. Og lige gør den mindre. Skal jeg lige se en gang. Det der. Går lige op igen lige. Og gør den her mindre, så skærmen passer. Sådan der. Så skal I bare se løje, gutter. Så har I to skærme på en gang. Det er for eksempel hvis vi har et sindssygt godt skud på den ene skærm, og det er langt væk herover, så vi gerne vise det på nært hold herover. Så kan I for eksempel gøre det, og I kan også gøre det for eksempel, at I gør det den modsatte vej. I gør den sådan der. Og sådan. Skal lige altså det er bare lige for at vise jer, det kan også gøre den modsatte vej, det er ikke kun på den anden side. Men det her har I noget at lege, I kan selv lege med det, hvis der er, det er bare at lege med den her lige i hjørnet, så kan I bare selv indstille den til hvordan I vil have. Så held og lykke med det i hvert fald. Og så var der en der spurgte inden fra YouTube af hvordan man fader tracks. For eksempel så det bliver et godt fade, når der er en ny overgang. Altså fade, det er en slags overgang. Det første ting det er at du kan gøre når du fader, det er selvfølgelig at du lægger den ovenover, så fader den sådan der, ikke? Men det er ikke helt godt. Så er der den anden her, du kan se når jeg har min mus lige på hjørnet heroppe ved det blå, så står der fade offset. Der kan du fade ved at bare en lille smule, det skal ikke være så meget, men bare en lille smule. Så kan du enten lægge den ovenpå igen og fade, så det bliver sådan en fade. Ellers kan du gå op igen i hjørnet og fade den en lille smule, og den anden en lille smule. Så kan du bare fade den sådan her, så kommer en lille sort mellemrum, sådan der. Ellers kan du bare fade den ene, så det er kun det ene klip der bliver fadet. Sådan der. Altså, der er tre forskellige måder at fade på. Måske er der også flere, det ved jeg så ikke, men det tror jeg også der er med. Men det er så jer, som I også skal lege med det, men jeg har lige vist jer hvordan man fader her. Men det var faktisk alt for denne gang. En lille hurtig tutorial.
Jeg har tænkt på, hvis der er nogen, der gerne vil vide noget nyt om guides, eller et eller andet, som I ikke helt kan forstå i Sony Vegas, så er I mere end velkommen til at spørge mig, så skal jeg nok prøve så hurtigt som muligt jeg kan at lave en guide til jer, men jeg har som sagt lidt travlt lige i øjeblikket på grund af ny klan og så videre. Men prøv så vidt muligt at bare lege med track motion, og tak fordi I gad at kigge med. Hej.